Hej derude, og velkommen til. I den her video, der vil jeg vise dig lidt nyt grej, lidt nyt spændende grej, som jeg har købt. Og det er altså kommet i den her tunge kasse, og så i den her fine lille pose. Og når jeg gør noget, når jeg skal leve mig ind i nogle nye ting, eller prøve noget nyt omkring fiskeri, så gør jeg ikke noget halvt, så gør jeg det 100%, fordi enten så vil man det, eller også vil man det ikke. Og så kaster jeg mig altså 100% ud i det. Så det jeg har købt her på fluer.dk, det er, der er en fin lille kasse her, det er sådan her en fin lille kasse, og i den kasse, der er simpelthen mit eget og mit nye fluebindergrej til at binde min egen flue, og det har jeg været utrolig spændt på. Og se, hvordan det ser ud. Det findes altså i sådan et perfekt lille, hvad kan man kalde det, startsæt. Jeg aner ikke så meget om det, så om det er godt udstyr, om det er godt, det ved jeg ikke. Men fed tal med en lille kasse, hvor det simpelthen, hvor fluestik og alt det her, det kan ligge i. Jeg har altid før bare købt min fluer, og det har jeg gjort også, fordi jeg synes, prisen er fair på mange af dem, på de priser, som folk sælger. Og så har jeg tænkt, ved du hvad, der er ingen grund til at prøve at binde selv. Men nu har jeg simpelthen fået lysten. Jeg har fået lysten til at prøve at binde min egen flue, som fisken nu vil hugge på. Det må være det fedeste og det ypperligste at have siddet og brugt tid på at binde sin egen flue. Og så fisken den hugger på noget, som man selv har bundet. Det glæder mig utrolig meget til at prøve. Det ser jeg virkelig frem til. Men det her startsæt, det er købt på, som sagt, på fluer.dk. Og et fint startsæt, som er på tilbud. Det koster 500 kroner, lige pt. Sat ned fra 1000, så jeg tænker, at det kan ikke være helt dårligt. Og der er selve fluestikken. Og så er der sådan et værktøj til, og jeg sidder og kigget på, ja, på YouTube, for at se, hvordan man gør, hvordan værktøjet bruges. Så det glæder mig til at prøve lidt mere af. Så i det her sæt, som jeg købte på fluer.dk, det er altså selve, hvad kan man sige, værktøjet til at skal binde de her fluer med. Så har jeg været en tur i Jan og Bo i Roskilde, og købt simpelthen alt muligt grej her til at binde fluer med. Jeg har nogle idéer inde i hovedet til noget, hvordan nogle fluer skal se ud, hvordan jeg godt kunne tænke mig at komme i gang. Og der har altså været noget at købe alt muligt. Forskellige lidt bindetråd i forskellige farver, og jamen, hvad det hedder, aner jeg ikke. Det er jo helt nyt for mig det her, og spændende. Og lidt andet tråd, og lidt krog selvfølgelig også. Lidt store krog blev anbefalet lige i starten, til når nu man skal starte med at binde fluer, fordi der skal der altså være lidt plads til at lægge noget tråd på. Og så der har jeg købt et par fluer i forskellige størrelser. Lidt forskellige orange fær og lidt andet, sådan lidt andet glimmer. Og så lidt lak og noget lin til at binde lidt på alt det her. Det er som sagt helt nyt for mig det, og jeg glæder mig utrolig meget til at prøve det og give mig i kast med det. Jeg skal nok lægge nogle billeder ud på min Facebook-side af de fluer, som jeg nu får bundet. Og bliver det nu rigtig godt det her, så kunne jeg også godt forestille mig, hvis du godt kunne tænke dig at se det, at så vil jeg lave nogle bindevideoer med de fluer, som jeg binder. For at vise jer, hvordan jeg gør det, og hvordan jeg ligesom har startet op, og hvordan jeg lærer det. Men det må jeg lige se. Jeg skal lige i gang med det og prøve det først. Ja. Men kunne du tænke dig at se det, så skriv endelig til mig, at du gerne vil se sådan en video, og så skal jeg hjertens gerne prøve at lave sådan. Så det kommer min næste dag til at stå med. Det bliver simpelthen binde fluer. Jeg skal jo fiske konkurrence lige her på lørdag. Så det kunne da være lidt fedt, hvis jeg lige kunne nå at binde et par fluer dertil, og så prøve at teste dem af. Det ville jo være super fedt. Ellers så, for at se mere omkring mit fiskeri, så gå ind på min Facebook-side. Jeg lægger link i bunden af videoen her. Der kan du se alt, hvad jeg laver omkring fiskeri. Jeg lægger dagligt billeder og alt muligt andet op, hvad jeg går lige og laver, og hvilke projekter jeg har gang i. Jeg har mange spændende projekter, som jeg skal have kørt ud resten af året, og allerede fra starten næste år kommer der også nogle spændende projekter. Så følg med derinde, og ellers så husk at abonnere på min kanal her, så du ikke går glip af nogle af mine videoer. Ellers så ses vi i vandet. Knæk og bræk.